Grundfølelser eller kernefølelser. Hvad er det? Lige nu er jeg fyldt af en følelse af velvære, fordi at solen skinner. Den blænder også lidt. Og har utrolig rart her sidst i maj i Hornbæk. Og det er noget af rart. Det vil de fleste gerne have mere af. Så hvad er det for nogle grundfølelser, der altid er i vores liv i et eller andet forhold? Hvad er det, der driver os? Hvad er det, der trækker os hen imod noget, eller skubber os væk fra noget andet? Det kalder vi grundfølelser. Eller kernefølelser, kunne man også kalde det. Nogle følelser, der altid er i din kerne, de har mange navne, og præcis hvad du kalder dine kernefølelser. Det ved jeg ikke. Og det med at være sammen med andre mennesker, og kunne aflæse dem, og kunne være tydelig over for andre mennesker, det kræver, at man kan nogle ord for sine grundfølelser. En stor undersøgelse har vist, at i USA, der kan 7 ud af 10 mennesker, de har 3 ord for følelser. Mad, sad og glad. Altså jeg kan være sur, jeg kan være trist, og jeg kan være glad. Så, og det er jo en begyndelse. Det er bare ikke særlig nuanceret. Forestil dig, hvordan det ville lyde, hvis et menneske, der kunne spille klaver, satte sig ned ved et flygel, som har 88 tangenter, og bare spillede på 3 af dem hele tiden. Det giver et meget lille spektrum. Det er sommer i Hornbæk, der kommer motorcykler. Det giver et meget lille spektrum, det giver en meget lille dynamik. Der kommer ikke ret mange farver på paletten. Du kan også se en regnbue for dig kun med 3 farver. Det er måske lidt. Så en måde at udvide sit vokabularium på, udvide sit sprog, lære nogle flere ord, ikke nødvendigvis ved at krasse dem ud af en eller anden bog med, her er 100 ord for følelser, men mere, at du mærker, hvad i dig kalder du de forskellige følelser. En måde at arbejde med det på, er at tænke sådan her på det. Og jeg ved, de her tanker provokerer nogen, og det må de selvfølgelig gerne. Men ligesom at reducere ideen om, hvad er følelser, til noget, der virkelig er håndgribeligt, noget, der er enkelt, og som har en meget stor mulighed for fortolkning. Personlig fortolkning, din fortolkning, min fortolkning. Så hvis du forestiller dig, her er en linje, hvor du bevæger dig væk fra noget her, og bevæger dig hen mod noget her. Det er en retning væk fra, hen mod. Og så er der en anden linje her, hvor der er kærlighed heroppe, og magt hernede. Så får vi 4 felter, og 4 grundfølelser. Når vi snakker om kærlighed, noget som er dejligt, som er rart, som er livsbekræftende, måske, og vi bevæger os hen mod det, det er jo en følelse af glæde. Du kan bare tænke på noget, du holder af. Det kan være et andet menneske. Det kan også være noget, du holder af at gøre. Det kan også være en genstand, du holder af. Det bringer dig glæde. Og det findes der rigtig mange andre ord for også. Det kunne være fryd, eller inspiration, eller lykke. Hvad er dine ord? Hvor mange kender du? Og det er ikke en eksamen.
Det er bare en undersøgelse, en nysgerrighed. Mange ord kender jeg egentlig for, når jeg har noget, som ligesom jeg oplever en kærlighed til, som jeg bevæger mig hen mod. Hvis det har noget med kærlighed at gøre, og du bevæger dig væk fra det. Det kan også være, at du bliver bevæget væk fra det. Det kan være, at du mister noget, du holder af, eller nogen, du holder af. Det kan både være mennesker, der dør, eller mennesker, der bliver demente. Så bliver kærligheden ligesom hjemløs. Der bor sorgen. Og sorg har vi også rigtig mange ord for. Det kan være melankoli, eller tristhed, eller at føle sig blå, forladt. Savn bor der. Og det behøver jo ikke være et menneske, som er forsvundet ud af dit liv, som gør, at din kærlighed til det menneske er blevet hjemløs. Det kan jo også være, hvis for eksempel, at du spiller guitar og elsker at spille guitar, og den mulighed forsvinder, enten fordi din guitar bliver stjålet, og du ikke kan få en ny, eller hvis du er i har en ulykke og skærer noget af en finger af, og ikke længere kan spille, i hvert fald ikke som du plejede, og heller ikke kommer til det, så er det en mulighed i fremtiden, som nu er tabt. Og det giver jo sorg. Så kærlighed, der er blevet hjemløs, savn, sorg, tristhed, at have lidt et tab. Det er en helt naturlig følelse i et menneskeliv. Og ingen kommer til at gå igennem deres liv uden at opleve sorg. De fleste mennesker foretrækker at opleve glæde frem for sorg. Men sorg kan ikke undgås. Vi har også en kultur, hvor vi ikke så gerne vil tale om de tab. For eksempel siger vi ikke om et menneske, der er dødt, at det er dødt, men han er gået bort. Så vi har sådan nogle, vi pakker det lidt ind. Og måske er det et forsøg på at mildne sorgen. Og det tror jeg ikke virker. Jeg ser det ikke virke i hvert fald. Sorg er sorg. Så op af den her akse, kærlighed, hen mod glæde, kalder vi det, når vi bevæger os hen mod, og alle de ord, der har med glæde at gøre, og kærlighed, vi gerne vil hen mod, og kærlighed, vi kommer væk fra, enten fjerner os fra, eller bliver fjernet fra, eller det fjerner sig fra os, det er sorg. Med alle de navne, ord, du kan finde for, hvordan du oplever din sorg. I den anden ende af den her akse ligger magt. For nogle lyder det voldsomt eller provokerende med magt. Ja, det kan jeg godt forstå. Og det er jo en måde at kigge på livet. Der er nogle ting, som du har magt over, og der er nogle ting, du ikke har magt over. Og hvis nogle af de ting, du ikke har magt over, prøver at tage magt over dig, og du intet kan gøre, det kunne for eksempel være, at du af en eller anden grund, det er bare noget, jeg finder på lige nu, men du er strandet i en bil, fordi du er kommet for sent over en jernbaneoverskæring, og nu holder du midt ude
på togsporet i din bil, og du kan se et tog, der kommer mod dig, og det kører hurtigt, og du kan se, at du har ikke magten til at stoppe det. Så det vil komme, og det vil ramme dig. Så føler du frygt. Og i frygten kan man få enorme ressourcer til at flygte. Man kan også risikere at stivne og give op. Og hvis ressourcerne bliver vækket, så kæmper man til enten at få sin overlevelse. Så når noget har magt over dig, og det ligger jo langt tilbage i vores historie som mennesker, hvis vi møder et rovdyr, som har magt over os, så føler vi frygt. Det er en naturlig følelse. Det er en besked til dig om, at her er noget, du ikke har magt over, som du er nødt til at forholde dig til. Og du kan forholde dig hensigtsmæssigt til det, eller uhensigtsmæssigt. Igen findes mange ord for frygt. Skræk kunne det være. Rædsel. Det er virkelig skrækfrygt. Men det kunne også være en lille, mindre, jeg er lidt bange, eller jeg er bekymret. Det er en lille bitte frygt. Men det er noget, du ikke har magt over. Som du godt kunne tænke dig at komme væk fra. Væk fra din bekymring. Væk fra det, der gør dig bange. Væk fra at sidde i jernbanen overskæringen og ikke kunne flytte dig fra toget. Hvis du har mulighed for at tage magt over situationen, og kan bevæge dig hen imod det, så vækker det en følelse af at sige, nej, stop, jeg vil ikke have det sådan her, du skal holde op med det, du gør. Det er vrede. Det er en sund følelse. Vrede er forandringsenergi. Vrede er en grænsesættende kraft. Det er ikke en sund energi, hvis man ikke ved, hvordan man skal bruge den. Mark Twain har sagt, at vrede er en gift, der er værre for den, der bærer den, end for den, den er møntet på. Vrede er, ligesom sorg og frygt, ikke nogen særlig populær følelse i vores kultur. Du må ikke være vred. Du må ikke vise, du er vred. Ja, selvfølgelig må du det. Det bestemmer du jo selv. Men jeg møder rigtig mange mennesker, og jeg er selv en af dem, som er en løbende dialog med min egen vrede. Hvordan udtrykker jeg den på en tydelig måde, hvor jeg ikke ødelægger de relationer, jeg er i, hvor vreden er opstået. Hvordan sætter jeg grænser? Hvordan reagerer jeg på min vrede, mens den endnu er så lille, at det er mig, der har vreden, i stedet for vreden, der har mig. Så når du tager magt over noget, når du bider tænderne sammen og siger, nu er det nok, eller siger, nu knokler jeg simpelthen lige igennem i den her uge og får ryddet det her landskab, jeg er i. Enten den vildtvoksende have her, jeg sidder i, eller mailbunken, der er blevet for stor, to-do-listen, der har vokset over hovedet. Der er vrede, der er en fin energi. Jeg tager magt over det og bevæger mig hen imod det, nu er det nok. Så det er 4 kernefølelser. Her har vi kærligheden, og når vi bevæger os hen imod den, så er det glæde. Når vi bevæger os væk fra den, er det sorg. Her har vi magt. Når den har magt over os og prøver at tage os, og vi ikke har magt over det, så føler vi frygt. Og når vi tager magt over det,
så føler vi vrede. Og selvfølgelig er det jo ikke så enkelt, at der kun er 4 følelser. Men det er mere en opfordring til dig til at undersøge, hvilke former findes der. Voldsom vrede, det kunne hedde raseri. Lille vrede kalder vi tit frustration. Jeg bliver lidt frustreret nu, eller jeg bliver irriteret. Det er en form for vrede. Men det er, når vi ikke vil sige ordet vrede højt. Og hvis du så tænker på de her 4 kernefølelser, det er jo ikke tanker. Det er følelser, det er sansninger, det er noget, du kan mærke i din krop. Hvilke signaler sender din krop dig, når du føler glæde? Det har vi ord for. Jeg har sommerfugl i maven, for eksempel. Når du føler sorg, det kan være en klump i halsen. Når du føler frygt, det løb mig koldt ned ad ryggen. Når du føler vrede, det kan føles på rigtig mange måder. Hvordan føles det for dig? Jeg kan mærke en knugen i min mellemgulv. Hvorfor skal vi beskæftige os med det her? Det er fordi, at når vi begynder at give det noget opmærksomhed, hvad er tegnene på min glæde, og min sorg, og min frygt, og min vrede, så forstår vi os selv bedre. Når vi forstår os selv bedre, forstår vi andre bedre. Når vi kan afkode os selv, kan vi afkode andre. Og så kan vi tale om det. Og når vi taler om det, så kan det ændre sig. Det kan også ændre sig, uden vi taler om det. Men det hjælper rigtig tit at tale om det, og at kunne tale om det. Der er også andre følelser eller drifter i spil. Altså livsenergi i sig selv, eller sanselighed. Nogle taler om det som seksualitet. Der er ingen tvivl om, at vi har en drift mod at leve livet, mod at forplante os. Men inde i vores kernefølelser har jeg fundet ud af, at den her model væk fra, hen imod, magt og kærlighed, at der kommer et meget stort råderum, hvor at der er plads til, at du kan fortolke verden, sådan som du oplever den. Og der er plads til, at den kan forandre sig hen over tid. Jeg har fået den her model af Bent Falk, som jeg kan anbefale at læse. Og du kan også se på videoer med Bent Falk. Bent Falk er præst og gestaltterapeut, og jeg kan virkelig anbefale hans bøger og hans tilgang. Så det er grundfølelserne. Det er kernefølelserne. Og der er nogle af dem, vi ikke bryder os om at føle. Og der er det min erfaring, at hvis du fejrer det ind under gulvtæppet, så ligger det bare og ulmer. Så det kan være en rigtig god investering at sætte i øjnene. Kig på, hvad det er, der foregår. Og de her grundfølelser er beskyttet af nogle lag, så vi ikke bare går rundt som sådan nogle blottede følelsesnervebunter og støder ind i andre følelsesnervebunter. Det ville være en voldsom hverdag, vi havde. Så vi har beskyttet det på forskellige måder. Og det vil jeg fortælle om en anden gang. Tak fordi du kiggede med. Grundfølelser. Gå på opdagelse i dem. Det kan være rigtig rart at være nysgerrigt, undresøgende. Måske lave din egen liste over, hvilke ord bruger du for glæde, og hvordan mærker du glæde?
og sorg og vrede og frygt. Det er i dit liv. Ingen mennesker kommer fra fødsel til død uden at opleve de her grundfølelser i rigtig mange situationer og i rigtig mange varianter. Og nogen tænker måske, hvorfor er der kun en, der er rar, og så 3, der ikke er rare? Det er jo ikke sådan, det er. Forhåbentlig oplever du en god balance af de her følelser. Og frygt er forhåbentlig en sjælden følelse i dit liv. Og glæde er forhåbentlig en stor og velkendt følelse i dit liv. Det håber jeg da. Min erfaring er, at det er ligesom at forbundne kar. Hvis du lukker ned for en følelse, bliver det svært at føle de andre. Så jeg møder en del mennesker, har en del klienter, som siger, jeg synes ikke, jeg har noget glæde i mit liv. Og når jeg så spørger ind til deres sorg og deres frygt og deres vrede, så har de heller ikke den. For de har lært ikke at have den. Ikke at beskæftige sig med den. Ikke at se den i øjnene. Ikke at omfavne den. Ikke at være med den. Og så bliver der også lukket ned for glæden. Det er ikke sikkert, det er sådan for dig, men sådan er det for mig, og sådan er det for mennesker, jeg taler med. Det var grundfølelserne. Mit navn er Asger Johannes Stenholt. Ha' en god dag.